Det her det er vores farveblander. Du vil starte med at tage din bøtte og placere på startpositionen. Når den er på startpositionen, så vil du kunne se, at vores indikatorlampe blinker. Det viser så, at der er noget på føleren. Så vil du kunne starte den ved at trykke på en af disse to knapper. Så vil den gå frem. Du starter med at blande. Derefter så vil den gå over mixe. Og til sidst så vil den så gå tilbage til startposition, hvor du så vil kunne løfte den og placere en ny bøtte på. Vores knap lige her er også vores reset-knap, så i tilfælde af, at du gerne vil stoppe programmet midt i, så vil du kunne gøre det, hvor du så vil være nødt til at sætte den tilbage og starte programmet op. I tilfælde af en nødsituation, så vil du kunne trykke på nødstoppet for at kunne stoppe den farlige situation, hvor du derefter vil stoppe den farlige situation. Så for at afløse det, så skal du først dreje rundt på nødstoppet. Så skal du trykke på vores reset-knap. Den vil kun lyse, hvis nødstoppet er været trukket. Og så længe den lyser, så vil programmet ikke gå i gang igen. Så vil du kunne kløre det hele vejen op igen. Det er vores farveblander.